Velkommen til. Vi er samlet her i dag, fordi at kære morfar, jeg har valgt at indspille nummeret udenfor til dig. Og det har jeg gjort, fordi det er en sang, som har betydet rigtig, rigtig meget for mig og for dig og for de mennesker, der på deres vej har hørt den og følt budskabet. Så i dagens anledning har jeg valgt at bede Alexander Larsen om at indføre sig sin pæneste blå skjorte og akkompagnere mig til sangen, som oprindeligt er skrevet af Søren Krag Jakobsen, men som vi gerne vil spille din udgave af. Så jeg håber, du vil nyde den. Værsgo her.